Den franske byplanlægger baron Haussmann, han gennemførte i årene 1853-70 en ny byplan i Paris. Det var sådan, at gaderne blev rettet ud, der blev anlagt geometriske systemer, boulevarderne blev gjort større, og der blev lavet overdækkede indkøbspassager. Her i København, der sløjfedes byportene, voldene blev nedlagt, og storbyen voksede. I 1870 der blev Magasin du Nord opført, og senere kom for eksempel Yorks Passage til, efter parisisk forbillede. Det var i 1890'erne. Her i København så var det område omkring Kongens Nytorv, som var interessant. De unge mænd, især de unge poeter, forfattere, digtere, kunstmalere, de begyndte at leve storbylivet. De hang ud på caféer, og de hang ud på værtshusene, og de gik rundt i gaderne og indsnusede gadens liv og brugte det som inspiration i deres kunstneriske virke. Og særligt, det kongelige teater, Café Aporta, som nu hedder McDonald's, Magasin du Nord, og området her omkring Nikolaj Kirke, blev der flaneret hæftigt. Flanere betyder at drive rundt uden noget videre formål. Simpelthen bare at se, hvor tilfældigheden fører en hen. Nogle af de mest kendte aktører, det var H.C. Andersen, Søren Kierkegaard, Herman Bang kom til senere, Georg Brandes kom til senere. De mødtes alle sammen nede på Café Porta og gik rundt. I kan forestille jer, at de gik rundt herude på Nikolaj Kirkeplads. Ved det, at man gik rundt i byen og kiggede på menneskene, så blev man også opmærksom på, at folk de kiggede på en. Og det blev jo så mere og mere tiltrækkende, og måske dresse sig lidt lækkert op. Herremoden opstod med taljerede jakker, høje hatte, spadserstokke med udskårne hoveder, slængkapper og flamboyante accessoires. Og ifølge Walter Benjamins passageværket, som han skrev fra 1927 til 1940, så var det i midten af 1800-tallet på mode i Paris at gå med lommetørklæder, som var påtrykt et kort over Paris. En anden ting, man siger, var, at der var nogen, der gik rundt med skildpadder i snor, tropeskildpadder, for at virke ekstra flamboyant. Det var ligesom det mest utræder, man kunne finde på. Og samtidig havde det den effekt, at man ikke selv skulle bestemme, hvor man skulle gå hen. Der lå også en vis kedsomhed i det her. At man gad sådan set ikke selv beslutte, hvor man skulle gå hen, så skildpadden kunne bestemme det. Og skildpadden var også en slags tilfældighedsgenerator. Og den gik jo langsomt. Så det var ligesom de tre formål. I det følgende så vil jeg fortælle jer lidt om forskellige måder, hvorpå forskellige personligheder bevægede sig rundt i storbyen. Og så vil jeg samtidig rapportere lidt fra 1800-tallets street fashion. Den første person, vi har her, overflanøren, kan man også kalde ham for, Charles Baudelaire, fransk digter, som levede fra 1821 til 1867. Han var den type flanør, som man kan kalde flanøren som tilskuer. Den reflekterede betragter af det moderne liv i byen. Han var typen, som hellere drejede alene rundt om hjørnet, end at fulgte menneskemængden ned ad gaden. Baudelaire, han var en lidt ambivalent figur. Han kunne ikke indordne sig det borgerskab, som han kom fra. Han foragtede deres hykleri, og han foragtede deres moral. Og samtidig så østede han alle sine penge væk på modetøj. Han så kunstneren som en outsider, der var dømt ude af samfundet. Og Charles Baudelaire var det digterens opgave at skildre både det sataniske og det perverse, og samtidig lige efter den optimale skønhed. Og her ser vi så den karakteristiske flaneur butterfly. Det dystre ansigt, præget af spleen. Spleen betyder, jeg læser op, melankoli forstået som trist eller gnaven sindstilstemning, især om en blanding af blaserthed, kedsomhed, livsled og tristhed, gnavenhed og irritabilitet. Så det var Baudelaire. Han er den mest kendte af alle flanører, den franske flanør.
Så har vi vores nationaldigter, H.C. Andersen. Behøver nok ikke nogen videre præsentation, men han var naturligvis den lystbetonede flanør. Han fulgte gerne hovedstrømmen og hovedstrået og menneskemængden i en barnlig og nysgerrig trang til altid at være med der, hvor der sker noget. Og H.C. Andersen, han boede i øvrigt i et stykke tid hernede i Viborgstræde. Det gjorde han fra 1827 til 1828. Og han skrev en vaudeville, et lille syngespil, i 1828, som hed Kærlighed på Nikolajtorv. Den næste flanør, jeg vil vise jer her, næste type, Søren Kierkegaard. Ham kan man kalde den systematiske flanør. Han har haft forskellige faser i sit flanør-tilværelse. Omkring 1835, da han læste teologi, der opstod der en lille krise i hans teologistudium. Han begyndte at se på verden på en ny måde. Han begynder at gå i Det Kongelige Teater og på restaurant og i det hele taget skære ud. Han brænder. Han begynder også at gå på bordel. Han klæder sig i sidste mode med prangende farver, blandt andet en citronblå jakke, som han promenerer med på ruten. Han forvandler sig simpelthen til en tidstypisk desperat dandy. Og senere, fra 1840 til 1844, så systematiserer han den her flanering. Han foretager daglige ture rundt omkring i byens kvarter, hvor hans slendrende figur bliver en kendt del af bybilledet. Gadefilosofen kalder man ham. På sine rituelle ruter, som han kalder for hans daglige menneskemad, der taler han med alle, rige og fattige. Han skriver sig bare ned i fortællerne, således at når han møder dem igen, så kan de fortsætte konversationen. Og det at gå, det er for Kierkegaard ikke bare motion og social adspredelse. Det er også en livsfilosofi. Kierkegaard, han skriver på nøje indstillede tidspunkter af døgnet, som gåturen er tilrettelagt efter, og mens han går, så udtænker han dagens tekst. Når han så kommer op i lejligheden, så skriver han stadigvæk iført sin høje hatte og jakke, og stok, det er fordi han er så ivrig. Igen ser vi den karakteristiske flanørstil, den lange jakke, nu sidder op i kaj, hatten, stokken, holdningen, antyder måske en lidt mere intellektuel person her. En let skrutrykket eftertænksomhed. Så har vi endnu en flanørtype. Den amerikanske forfatter Edgar Allan Poe, som levede fra 1809 til 49. Ham kan man betegne som den ængstelige flanør. Faktisk brød han sig slet ikke om at gå ud. Han var bange for storbyen, og han baserede en stor del af sit forfatterskab på beretninger fra andre forfattere. Ikke desto mindre er det ham, der har skrevet et af hovedværkerne i storbylitteraturen, novellen The Man of the Crowd, Manden i mængden fra 1840. Ud fra sin fascination af storbyens anonymitet, så beskriver han mulighederne for at gemme sig i mængden, for at udgive sig for at være anden. Og det var særligt noget, som naturligvis var attraktivt for forbrydere og svindlere. Og i romanen, novellen The Man of the Crowd, så beskriver han en mand, som får øje på en anden mands ansigt i mængden. Og bliver så fascineret af det, så han følger efter det. Følger efter den her mand i dagevis. Kun for at opdage, at han aldrig forlader gaden. Han er på gaden hele tiden. Det vil sige, at han er simpelthen mand i mængden. Igen. Det er lidt dystre. Det er lidt dystre digterblik, kan man måske sige. Trist. Det er svært at afgøre, hvad han egentlig er på. Billedet af ældre dato, det er lidt mørkt. Og hvad der er fra på, det ved vi ikke. Men vi ved jo som sagt, at han ikke gik så meget ned på gaden. Endnu en dansk flanør.
Holger Drachmann, 1846 til 1809, digter, kunstmaler og flanør. Jeg ved absolut ingenting om, hvordan han gik rundt på gaden. Men der er én ting, som vi hurtigt kan blive enige om, det er, han havde virkelig, virkelig god smag. Kvinder derimod, hvis de tilhørte borgerskabet, så skulle de gå med slør. I midten af 1800-tallet, så var der så meget støv i Paris på grund af den nye byfornyelse, så det blev moderne at gå med slør for at beskytte de fine damer mod støvet. Under henvisning til kvinders sarte helbred, blev det også sagt, at det var bedst, at de gik med det hele tiden, for det kunne simpelthen være farligt for dem at komme i berøring med byens støv. En anden fare var, at man kunne blive forvekslet med det, der hedder et offentligt fruentimmer. Eller på fransk, en demi-monde. En demi-monde er en kvinde, som via sin ydre fremtræden, via seksuelle ydelser, forsøger at skaffe sig adgang til en klasse, hvor hun egentlig ikke hører hjemme. Her i København, der var det sådan, at lige her på hjørnet, ned ad Strøget, lidt den vej, i det, der nu hedder ved Østergade, der lå der en af Københavns største prostitutionssteder. Politiet holdt meget skarpt øje med de kvinder, der boede der. Og i 1877 fik de forbudt for dem at vise sig i døråbninger og i vinduesrammer. Politiet, de kontrollerede og lavede sundhedstjek på alle kvinderne i gaden, som hed Peter Madsens Gang. Nogle gange lykkedes det de her damer at få fat på billederne. Så tog de dem, og så brugte de dem på gaden som visitkort. Men når det gælder borgerskabets kvinder, så må man forestille sig, at de alle sammen så storbyen igennem et prikket slør. Maleren Georges Seurat, han var pointillist. Han malede prikker. Farverne blev lagt op ved siden af hinanden, og så dannede øjet selv billedet. Og her har han malet et billede af nogle kvinder i en park i Paris i 1884. Og det var et af de steder i storbyen, hvor pæne damer kunne promenere i selskab med børn og tjenestefolk.
Du har netop forladt museet for samtidskunst og står med ryggen til døren og kigger ud gennem porten til Stændertorvet. Vi står her et øjeblik. Vi har tid nok. Jeg vil tage dig med på en spadseretur igennem Roskilde, som samtidig også er en rejse igennem Europa. Det vil jeg lige fortælle dig lidt om. I de sidste par år har jeg brugt meget tid på at drive rundt i forskellige storbyer i Europa, kigge på mennesker og beskrive mine møder med dem. Det er de historier, jeg gerne vil fortælle dig, mens jeg fører dig gennem byen her. Jeg er din guide på vores tur. Det er vigtigt, at du følger mine anvisninger, hvis du vil med hele vejen igennem Europa. I 1800-tallets Paris, da storbyen opstod, var der nogle unge forfattere, som begyndte at drive rundt i gaderne og indkøbspassagerne for at søge inspiration og udforske verden. De gik og indåndede gadens liv og opdagede snart, at mennesker kiggede tilbage, så nogle af dem begyndte derfor at stresse sig ud og opføre sig utrolig flamboyant. De klædte sig i kapper, høje hatte og gik med spacerestokke med udskårne håndtag. Det siges, at nogle af dem sprang med levende skildpadder i snore, både for at vække opsigt, men også for at lade dyret bestemme ruten og tempoet gennem byen. Desuden var der også en måde at vise på, at man havde tid nok. Tid var dengang, ligesom nu, en luksus. Prøv at forestille dig, at jeg står ved siden af dig med en skildpadde i en lang sort silkesnor. Den skjold er på størrelse med en omvendt suppetallerken, og det blanke skjold er mønstret i gylden, brune og sorte nuancer. Hen over ryggen ligger der en skinnende og elegant sort silkesløjfe, som snoren er fastgjort i. Skildpadden vil bevæge sig langsomt igennem Roskilde, og vi kan ikke gøre andet end at følge med. Og nu stikker skildpadden sin lange hals ud af skjoldet, kigger sig omkring og begynder at trække skarpt til højre langs med muren. Vi følger efter. Kom! Skildpadden tager så god tid. Vi bliver nødt til at gå langsomt. Og vi starter selvfølgelig vores spadseretur i Paris.